Hej, Hilde fra Elastic Stability her. Her vil jeg give bare en kort intro til vores nye træning og bevægelses-DVD, Elastic Training Basic. Så vi er i bund og grund kroppe, som består af rigtig meget væv og struktur, som er det, vi kalder viskoelastisk. Hvad betyder det? Det er en kombination af flydende og elastikagtigt materiale. Så det vil sige, når vi bevæger og trækker vi den her elastik frem, så skal vi kunne give efter, og igen selvfølgelig mulighed til at udvikle kraft. Og de her flydende elastikagtige strukturer, som vi kan benævne som bindevæv, fasciastruktur, er selvfølgelig rundt om det hele, så vores muskulatur ligger indvævet i det her nervesystem og så videre. Så man kan ikke tage fasciastrukturerne ud og træne dem alene. Det giver ingen mening overhovedet. Men den her kvalitet, den her flydende elastikagtige kvalitet, vi har, kan virkelig være optimal at have tilgængelig, hvis vi vil have en krop, der kan bevæge sig let, der kan være støttet og kunne udvikle kraft, være modstandsdygtig. Og det vi ved i dag, det er, at vi kan stimulere den her kvalitet via bevægelse og træning. Tag en kig på DVD'en Elastic Training Basic. Bevæg dig, prøv det af, bliv mere elastisk, få det bedre.